eksempel. 2.000 kroner for at køre uden hjem, for eksempel. Hvad synes du? Højere, lavere, tilpas? Godt 1.000 kroner lavere måske, synes jeg. 2.000 kroner, det er rimelig nok penge. Jeg har sådan noget med, at det har jeg altid haft sådan med, at det er ens eget problem, om man så lige kommer til skade eller sådan. Det er ens eget problem, bare det ikke går ud over andre. Så må man skal sørge for sig selv. Ellers så må man selv bestemme. Altså, det er jo dumt at købe en hjelm, selvfølgelig. Det er jo dumt, selvfølgelig. Men altså, men det er jo en selv, det går ud over. Ja, det er jo en selv. Så længe det går ud over andre, så er jeg sådan set ligeglad med, hvor stærkt og hvor dumt man kører. Jeg tror bare, det bliver lidt for firkantet. Altså, det bliver sådan lidt kedeligt. Ligesom, altså man kan ikke... Der er altid regler. Jeg tror bare, det bliver sådan... At det bliver firkantet, så er det sådan... Det er sådan afslappet, sådan... Ja, lige præcis. Man kan gøre, hvad man vil nærmest. Eller ikke gøre, hvad man vil, men sådan, ja. Det kan jo være tvivl om dem, der styrer landet, om de har gjort det rigtigt, fordi det kan være, at der kommer for mange forandringer. Og det det tror jeg ikke, os danskere, vi er så klar på, at der kommer så mange forandringer. Hvad skal vi bruge alle de regler til? Altså, hvis man er voksen, vi strammer mere på vores frihed, jo. Som voksen bør man vide, hvordan man skal leve. Man ved, hvad man ikke må gøre, hvad man må gøre, men dem, der er voksne i dag og laver alle de regler, de var jo nogle gange. Og de var jo ligesom os. Man kan jo prøve at lave regler til at stamme for os. Ja. Men de har det fint nu, ikke? Så hvorfor stamme for os? Ja. De lever jo et fint liv, selvom de havde jo ikke de regler dengang. Men selvfølgelig, hvis man ser fra deres synspunkt, det er jo bare, at de vil bare have, at vi klarer os godt og sådan noget. Selvfølgelig, det skal de også lov til. Men nu vil jeg lige tage det sådan lige et eksempel. For eksempel i Natasjas sang, den sidste, at hun synger selv der med, at man skal passe på ikke at stramme barnet. Altså, det vil sige, at man skal passe på ikke at stramme reglerne for meget. For ellers så kan det være, at befolkningen går imod systemet.